Jamen, Simon er et menneske, vi har fået anbefalet som en meget, meget spændende foredragsholder, som har en helt usædvanlig spændende historie, som han optræder med rundt omkring i Danmark, som handler om livet i overhandlingsbane som gulddreng og ender i en regnskov i Borne, hvor han bor i 7 år, og så er tilbage igen i Danmark. Jeg tænker, det er en god historie, en spændende historie, og det er også vores indtryk, at den bliver relevant for vores elever og vores kursister herude på skolen. Vi kan forvente en veloplagt oplægsholder. Han er lige kommet hjem fra Mexico, hvor han har været i en periode. Og han glæder sig enormt meget til at komme ud og se vores skole og se vores elever. Og så glæder han sig til at fortælle sin historie, og han glæder sig til at gøre den relevant for os. Ja, det er jo sådan set det bedste. Det er jo at vi er en 60 stykker, som stiller op med banjo og guitar, og så skal vi have nogle fællessange. Det der med, at vi skal lige have rørt næbet lidt. Og lidt krop i det, og så skal vi høre på siden. Så det er sådan det hele starter.